Anders FCTV har fanget assistenttræner Joachim Madsen. Og Joachim, hvad var det for en oplevelse, du stod tilbage med efter kampen mod FCK? Jamen, jeg synes, at vi kommer faktisk rigtig godt fra start i København, men så lukker vi dem lige fornemt ind i kampen, og så får de skåret to mål, og så dør kampen derfra. De der to mål, de tager liv i dag også, og så er det svært at komme tilbage derovre. Vi ved også, det er mod de bedste, man skal måle, så hvad niveau man har osv. Hvad er det, du mener, I skal arbejde lidt på her til vinter? Jamen, man kan så sige, at FCK de straffer vores fejl prompte, og der er mange andre hold, der man måske får en eller to chancer flere, før det straffer os. Det er en stor forskel, så hvis man kan få taget det fejl væk, så kan vi godt spille med alle hold. Og hvis vi så skal prøve at evaluere lidt på det her efterår, hvad er oplevelsen så af det? Men jeg synes, det var et rigtig, rigtig godt efterår. Rigtig mange gode kampe og rigtig gode sejre på vejen også. Og selvfølgelig små bumps, de starter med, kan man huske i Sønderjysk, men oppe i Aalborg. Men jeg synes generelt set, har vi gjort det rigtig, rigtig fint efterår. Er Folke Anders for hurtigt med at regne med topplaceringer? Skal vi huske lige at holde begge ben på jorden, så spilleren de også får arbejdsro? Jamen det er jo begge dele, fordi at nu har vi præsteret rigtig, rigtig fint, og selvfølgelig så vil vi gerne gøre det igen til foråret. Og hvis vi kan gøre det, så ved man ikke, hvor vi ender hen. Men det er en hård kamp hver gang, og det er ikke fordi, vi vinder 4-0. Vi vinder med et enkelt mål, og taber kun med et enkelt mål. Så det er tætte kampe, som vi har vundet faktisk, mange af dem. Og så er det så Esbjerg, der kommer på lørdag. Hvad er det for et hold, der kommer? Jamen det er faktisk et hold, der har egentlig fået styr på deres defensiv, efter de fik en skidt start, kommet godt med, og ved at være gode til at forsvare sig, og så har det fået mange point ved at score mål på kontra og i omstilling, så at, det kan være et farligt hold, men nu mangler det måske en enkelt mand i forsvar, så kan det være, at det bliver lidt nemmere. Men hvis vi så kigger lidt på, altså vi kan bruge 3 point, det kan de selvfølgelig også i Superligaen. Når vi ved, hvordan de spiller, hvordan tror du så kampen vil udvikle sig? Jamen jeg tror, det er alt afhængigt af, hvordan banen herinde er, om det er en rigtig fin bane, eller det er en vinterbane, vi kommer til at spille på, fordi så bliver det en kamp med som i kamp, ikke? Hvor der kommer med mange dueller, og så ved man ikke, hvordan kampen udvikler sig. Men vi håber, vi får en rigtig god bane derinde, så vi kan spille dem ud af brættet. Tak for det. Velbekomme.